Vi er kørt til Robbelille i dag på Ålesaksen for at vise den her dejlige store fritidsgrund på lige knap 1200 kvadratmeter. Her er det muligt for dig at få opført et kvalitetssommerhus. Som udgangspunkt er det på 90 kvadratmeter med en dejlig stor terrasse og en overdækning. Det koster 2,2 millioner, men der er selvfølgelig mulighed for tilkøb. De er allerede godt i gang på nabogrunden nu, og nu skal de bare i gang her. Skal det være dit sommerhus, de bygger? Så ring til os allerede i dag.